Hvordan har du det? Jeg har det godt. Ja, så. Ja. Er du sikker? Godt, det skal jeg kraftedeme sige dig noget, du! Nu gider det køre lidt hurtigere. Jeg stopper her og håber, vi må få en dejlig fest sammen alle sammen. Lad os så få noget at spise, ikke? Det er en kæreste. Welcome. Nice to see you back. Nej, det har du ikke mødt før. Det var en anden. Excuse me. Tab noget! Det er ikke så godt, når man taber noget. Hold! Må jeg interessere for min barndomsven? Christian? Hvad var det, der skete? Så må vi jo have fat i noget tid. Nej. Hvad siger du? Hvad? Fuldstændig lige så syg i hovedet som din far. Du skal sige noget om min familie, er du med? Mor, du er så forrådende. Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for at sætte mig rundt dig?